Det er altid sjovt, når folk de dummer sig, og man tænker, man lærer lidt. Ja. Ja, jeg ved men ikke. Den der julekalender, som de YouTubere, der har udgivet. Ja. Hvad hedder den? Juletuben. Juletuben. Ja. Som kostede 700 kroner eller sådan noget. Fuck yeah. Ja, altså jeg kunne være heldig at få den her der i. en lille Pepsi Max. Jeg så spørge Kasper at åbne den. Han lavede en video, han lavede. Ja, det var jeg sådan... Det var faktisk genialt, ja. Det skulle jeg rent faktisk have gjort selv. Ja. Og så tjekkede jeg, der var udsolgt sådan, okay, fair. Ja. Så jeg har ikke lige set hans video, men fair play. Det er genialt. Ja, det skulle, det... Ja, det er faktisk sjovt, du siger det der med, ja, det er den samme fejl, folk laver det hele tiden. Så var der Zoella dengang, altså. Så kommer der bare nogle nye og tænker, vi laver en julekalender, men hvad regner de med? Hvis de alligevel heller ikke har tænkt sig at gøre det for pengenes skyld, ikke? Altså sådan, ja, så lad dem... Altså, så lad det være. Der er så mange simpelthen ting. Jeg så Morten Mønster opslag, ikke? Men jeg tænker lidt, at hvis du ikke har tænkt dig at gøre det for pengene, og I havde, jeg ved ikke, hvor mange de sagde, de havde på markedet, 800 eller whatever. Ikke 1000. 1000. Så han kunne max tjene 3000 kroner, fordi han fik 3 kroner per solgt. Hvis I ikke har tænkt jer at gøre det for penge, så fuck det, de 3 kroner der, og så gør det juleklænderen billigere, i stedet for 700 kroner for en pakke nudler, pose popcorn, whatever, der var en Pepsi Max, yeah, en iste. Yeah. Det var batterier. Så whack. Come on. Yes, sir. Amen. Nej, lige da jeg så, det var en 24 der batterier, så tænkte jeg, der er no way, det her er rigtigt. Der er no fucking way. Jeg sad ved siden Laura, fordi vi var i London, der, og jeg lå bare i seng, og jeg var sådan, der er no way. Der er no fucking way. Så vendte de så om, og så er det sådan der, fra Jysk, som koster 80 kroner, eller hvad der er. Yes, sir. Ej, det... Og igen, jeg har, sorry, så jeg har simpelthen ikke ondt, fordi, altså ondt af YouTube. Nej, det har jeg ikke. Fordi det er så torske dumt. Lige så snart du sætter dit ansigt og navn på noget, så har du fuld ansvar for det. Ja. Det er bare sådan, det er så godt, at jeg tænker, at jeg sagde bare ja til et eller andet. Få nu en forståelse for, hvad du siger ja til. Ja, hvor stort det er jo. Ja, så du ved jo, der er nogen, der kommer til at købe det. Så er det da vildt ikke at tænke. Der er ikke nogen der lige tænkte, jeg ved, hvad den kommer til at koste. Hver gang der er folk, der udgiver et produkt, og det er, om det har været Zoella, eller om det har været Husum, eller et eller andet, der er altid fokus på prisen. Yes. Kig nu, hvad prisen er. Og der igen, så er det bare, igen 2023, kigger ikke på, hvad prisen er. Det er bare et produkt. Folk kan sikkert godt lide det. Yeah. Altså, også bare lige meget hvad, sorry to say, men at de også har deres ansigt på en julekalender, der var lort. Yeah. Altså, produkterne var lort, lige meget, hvad den kostede. Det er også det, der undrer mig, at de ikke har fået juleklæderne selv lige tjekket op hurtigt. Hvad indeholder det her, og hvad kommer det til at koste? Ja. Og så bagefter, hvis de har gjort det, og sagt, go for it, så undrer det mig virkelig. Jeg kan slet ikke have, at der er for eksempel den der sådan, post popcorn og alt man har været sådan lidt, det er faktisk en fucking god idé der. Ja. Jeg tror bare, det siger også lidt om, at når man også, du når et vist sted hen, men der er bare dem her, der er i diverse agencies, omringet af folk, som ja, ligesom med EA før, de ser bare dollartegn. De kigger på Morten, og de kigger på Naja og tænker, damn, jeg skal tjene penge på dig. Ja. Så er det sgu lidt lige meget, hvad vinkel leverer. Ja. Fordi produktet, det er lidt, hvad det er. Det er som, altså sådan, jeg kan huske, det var et genialt citat, fra, var det Mikke Øendal, eller Madison, eller sådan noget tilbage i tiden, hvor sådan, han egentlig bare slutter af, hvor han bare bliver svinet til, et eller andet lort, og så siger han, det vigtigste er, du har købt billetten. Selvfølgelig i form, altså at det er en joke, fordi det er det, julekalenderen den er købt, yes. Merchet det er købt, yes. Produkterne er købt, så det er lige meget, om det er dårligt. Ja. Ja. Det er jo pisselig meget, du har fået dine penge. Men, så. Men sådan helt ærligt, det havde været bedre for dem at lave en billig chokolade julekalender, og så bare med deres ansigt på. Legit. Og så bare solgt den for 300 kroner. Altså, det havde også været dyrt for en chokoladejuleklæder, men stadig, det havde været bedre at ryge end det der. Og bare, jeg vil virkelig gerne vide tanken bag det, for jeg tror, det der er sket, det er, at deres agency er kommet til dem. Sådan, Morten, vi sætter lige dit hoved på og navn på en julekalender. Du får 3 kroner for hver solgt. Ja. Altså, det, du skal ikke gøre mere. Er det ikke fint nok? Jo, selvfølgelig. Det gratis 3.000, jeg skal ikke gøre noget. Plus man får en juleklæder med selv, det er altså ja, fedt. Ja, det er jo fedt, jeg kan få mit ansigt lidt branded ud, og mit navn, go for it. Og så tror jeg bare, den er stoppet der. Ja. Så tror jeg først, han har ikke engang anet, hvad det var, at den er overhovedet blevet solgt. Han har sikkert bare hørt det, måske for et par måneder siden. Så den kom ud på en eller anden hjemmeside, og så er der tilfældigvis nogen, der har købt den, og så er de tilfældigvis brokket sig. Jeg tror ikke, han anede, at den juleklæder nærmest var en ting. Men det er fuldstændig underordnet. Du står stadigvæk til ansvar, fordi... Det er rigtigt. Men mindre han selvfølgelig ikke har sagt ja, og det er hans agency, der har gjort det på vegne af ham. Men det tvivler sig alligevel på. Det tænker jeg, så skal han i hvert fald lige tage at overveje, genoverveje.
Ja. Hans bestillinger. Fordi det er jo ikke, fordi de har siddet til et møde sådan, okay, december, der skal vi, okay, vi skal tjene penge, Morten, vi har en kampagne, der er noget Hello Fresh her, så er der noget Sinful her, eller whatever. Sinful? What the fuck? Brother. Har de ikke også en julekalender? Come on. Jo, man, han ser sådan 12 år. Hey, de skal jo lære det på en eller anden måde. You get the point. Yeah. Der er noget samarbejde, og så nævnte han lige sådan, og så nævnte de også lige den her julekalender sådan, og så er lige den her, hvor du lige får 3.000. Det er nægtet, jeg tror ikke, den er bragt op på noget tidspunkt. Jeg tror bare, det virkelig var et hurtigt ja-nej. Sagt ja, og så er det bare videre. Det ved jeg ikke, ja. Jeg ved det sgu heller ikke. Jeg ved ikke, hvor naiv man, fordi jeg kan godt lide Morten. Så det er derfor, jeg sådan ærger mig over at se ham sådan, ja, havne i sådan en situation her. Mm. Altså, hvor jeg tænker sådan lidt, der havde jeg sgu bare forventet lidt bedre. Men I don't know. Det kan være, at han bare er blevet fucking skamet af sin agent eller noget. Jeg tror, han er blevet skamet for hårdt. Jamen, sikkert. Virkelig, men han er jo skydeskiven. Men det sjove, det er jo også bare, at det er jo ikke bare Morten, det er hele familien Mønster. Nej, jeg er også med mor og far Mønster. Ja, ja, ja. Altså, så det er nærmest sådan dem, der sådan, altså man ser nærmest det er jo klart dem, de største sådan, på ja. Den der... Dem, der sælger det, det er deres ja. Ting. Der var også nogle af de navne, hvor jeg tænkte, hvem? Who the fuck are you? Ja, yeah. Men det... Og det er jo. Altså ja. Det er også bare mere det der med, at den havde en værdi af, hvad var det, 1300 kroner, 1297 ja, eller noget. Ja, så dem, der har lavet den, også blevet skammet. Det var det, jeg lige prøvede. Det var også det, så hvad fuck er pointen været i den ja, fucking julekalender? Det var det, jeg lige prøvede at finde her faktisk. Hvad ved jeg, Kasper siger i sin video? Det var nemlig... 1297, ja, er jeg ret sikker på, der stod ja. I jeg tror også, det stod 1300 eller sådan noget på hjemmesiden. Ja. Jeg synes, det er så grotesk, at de YouTuber, du får med... Du ved, det er et segment, der har klart sådan største del af deres fanbase, det er børn. Så vælger du fandme lige at sælge, hvad var det, 700-800 kroner, var det, vi blev enige om, den kostede noget i den stil? 700, ja. Ja. Vælger du at sælge en julekalender til den pris, til børnefamilier? Altså, som om julen ikke er dyr nok for dem ja, i forvejen. Ja, det er det. Jeg ved godt, det ikke, fordi man tvinger dem til at gøre det, men man kender børn. Se vores julekalender, og så er børnene sådan, den morfar, den skal vi have, vi skal have den, ja. Vi skal have den der. Punker lige 700 for det, og så får de en fucking Morten Mønster næshue, altså. Fuck, hvis jeg havde været far til en, og han havde sådan, hvad har du fået den 700? Jeg fik en pose popcorn. Bare lige brugt 700 kroner på det. Ja, kunne gå ned og købe tre af dem der for 6 kroner. Det er det, fordi forældrene har været så uvidende jo. De har tænkt, 1300 værdi, koster 700. Genialt. Ja. Det er jo perfekt. Det er jo stil. Vi robber dem fuldstændig. Ja. Jeg fandt nogle reviews af juleklæderen her på Trustpilot faktisk. 5 stjerner. Skal vi lave en juleklæder næste år? Ja, 100%. Men så kan vi så ikke bare lave sådan billig chokolade? Og så kan vi lige forme vores ansigter på nogle af dem. Det er jo drømmen. Nu snakker du med. Det er jo hvad? Okay, 600 kroner. Så 200 kroner til hver. Ja, og så chokoladen har en værdi af 4.000. Helt sikkert. Nice. Nå, jeg kan afsløre, at den har fået i alt 44 anmeldelser, og sådan samlet gennemsnit af stjerner, det er 2,3. 2,1. Fem tæt på. Close enough. Okay. Og 78% af stemmerne har givet en stjerne. Det forstår jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor det synes fra. Jeg også mærkeligt. Men jeg synes, den der klapperting, der er sat, den er meget... den er så meget god. Jeg vil faktisk sige noget, jeg on a running league ikke forstår. Det er, at 18% har givet 5 stjerner. Om det er fordi, de er hjernevasket. Der er altså en, der skriver her. Det er Louise. Min søn åbnede i dag første låge i julekalenderen. Efter at have hørt kritikken omkring julekalenderen, var jeg ærligt talt ikke særlig optimistisk. Men hold nu op, en glad dreng, jeg sendte i skole med den sejeste nissehue fra Morten Mønster. Jeg købte julekalenderen for at glæde min søn, og er sikker på, det bliver nogle hyggelige og sjove morgener. Ja, så kommer han også i skolen med batterierne, eller hvad? Men jeg skulle også lige til at sige, fordi den første låge, som er den der Ohøjnesu, ja. Hvis det var standard, ja. Så var det jo faktisk en fin julekalender. Den er jo personlig. Ja. Den er jo faktisk virkelig fed. Jeg så på Kappers video, jeg så ham kun åbne den første låge, og så var jeg sådan, nå, cool nok. Ja, ja. Det er sgu i orden. Ja, lige præcis. Men så er det så... Og bare ned ad bakken. Så er der en Louise Masse ingefær shot. Men fuck, jeg er bare på 7 år ingefær shot. Altså, what the fuck? Hold da kæft. Ja, det er sygt nok. Men jeg vil sige, langt de fleste, det er bare sådan noget... Hvad siger de? Jamen, vi har en her. En stjerne fra Line Maria. Advarsel. Overskriften er bare advarsel. Hun skriver, indholdet er noget billigt skrammel, som ikke er i nærheden af en samlet værdi på 1300. Det er en ballon, hoppebold, 3 billige batterier, gummiarmbånd osv. Og den vejer langt under de påståede 8 kilo, som vi har betalt fragt for. Nå ja, det koster også de 100 kroner i fragt jo. Oh. Ja, det er rigtigt. Det er andre, der også har skrevet. Og kalenderen falder i øvrigt fra hinanden, fordi den i sig selv er dårlig kvalitet. Forventer I giver os, som allerede har købt jeres bras, et betydeligt afslag plus 50% af prisen tilbage, ellers må I betale samtlige fragtomkostninger og refundere det fulde beløb. Og så skriver hun til sidst, tænk at bevidst snyde så mange børn. Hvor er det ulækkert. Game's the game. Yeah. Men jeg vil jo sige, har de ikke de tilbudt at få penge igen?
eller et eller andet, eller man kan få penge igen. Har de det? Det ved jeg ikke. Det håber jeg. Nå, har I ikke set det? Nej, jo, det er jeg faktisk ret sikker på, at de har været ude åben og sige nu, at okay, man kan sende julekalenderen tilbage, eller man kan bede om returbeløb, eller hvad man kalder det. Okay. Ja, okay. Men det er de jo så udelukket og gjort grundet shitstormen. Ja. 100%. Ja, ja. Jeg tror, at, jo, her. Eller hvad? Nej. Ved du hvad? Nej, det er sgu ikke. Ja, okay, det kan godt være, du har ret. Jeg kan ikke lige se noget. Jeg har tænkt på Morten Mønster. Han også skrevet det på sit post. Jeg kan lige se, om jeg kan finde det, men... Ja. Jeg prøver nemlig bare lige at kigge på deres Instagram. Men de har ikke sådan nogen... Har din Instagram? Nye... Ja. Jeg har din helt juletuber... Juletuben Instagram. Morten Mønster, han skriver her. Vi opfordrer alle, der er utilfredse med købet, til at sende kalenderen retur for pengene tilbage. Så er jeg sådan lidt, så er jeg nysgerrig. Hvis du har åbnet lågen, kan du så stadig sende retur? I guess. Det håber jeg da, ellers er det jo lidt åndssvagt. Præcis. Så er det jo lidt åndssvagt. Ja, hvis... Og du kan jo også godt købe sko, bruge dem og sende dem retur. Ja, ja. Altså, sådan, ikke for meget, men det kan du godt. Ja, ja, sådan lige prøv det på jo. Altså, det er jo fair nok. Hvis jeg åbnede lågen og tænkte, det var noget bra, så bare sende det tilbage med det samme, uden at... Ja. Det er også nogle sygt weird billeder af menneskerne. Det er sådan en skolefoto. Sådan. Ja. Så lige altså så kunne de da i det mindste lige have taget nissehue eller et eller andet på, så. Nå, det bare var skolebilleder eller sådan en. Ja, også fordi de her billeder blev lagt op i oktober, så du ikke kommer selv, at I ikke havde tid til at gøre det. Last minute. Nå, har du flere beskeder, Cross? Altså, de er meget, meget, man gentager sig selv. Der er ikke nogen af dem, der er sådan lidt aggressive, så finder dem lidt til at køre personligt på dem, var faktisk det, jeg håbede. Nå, altså, jeg synes, den der, jeg lige læste højt, der var nok sådan den... Det var egentlig værre. Det var det. Det var det. Men også fordi, der er mange, de har bare givet en stjerne, og så bare, det var det. Og vi har en her måske. Okay, vi prøver. Overskriften. How not to do it. Giver mening. Dyr julekalender. Ja. Men sådan vil unik og fuld af YouTubernes egne favoritter, som beskrevet på hjemmesiden. Nej. Værdi. 1297. Igen beskrevet på hjemmesiden, ja, kun hvis Morten Mønsters nissehue i låge 1 har en værdi på mellem 600 og 700 kroner. Så kan vi måske nærme os. Det kan jo faktisk være, den har det. Det var også det, jeg skulle til at tænke, det er sådan en customized ting, der var lige gør det. Hun er skrevet. Der er for max 200-250 kroner den julekalender. Håber virkelig ikke, barnet herhjemme bliver skuffet over det fupnummer her. Det ligner noget, der er klasket sammen i sidste øjeblik. Og når jeg så vejer den ikke helt de 8 kilo, vel? Ja, nærmere 3 kilo. Fup, fup og fup. Ej, okay, er det engang i nærheden af 8 kilo så? Det er faktisk vildt nok. Hvis det er 3 kilo. Det er jo stiv. Hold da kæft. Det er jo fuldstændig crazy. Hun skriver til sidst, selv forbrugerrådet er gået ind i sagen, og de forskellige YouTubere står frem på Instagram med undskyldninger og fortæller, at folk ikke kan få deres penge tilbage. Det bevidner vel bare, at de ikke selv har haft en stor indflydelse på, hvad der gemmer sig bag deres egen lover. Det er det. De er virkelig bare, de har været en fucking skydeskive. Ja. Hun skriver til allersidst, denne kalender får en kinderjulekalender til 120 kroner til at virke som et røverkøb. True. Ja, ja, man har altid brugt så lang tid på at svine alle julekalender til, fordi de er for dyre. Well, nu ser de lige pludselig ikke så slemme ud. Here we go. For fuck's sake. De er men det er jo overvej, det hun også nævner, det er, sådan, det er det værste, jeg vil kunne forestille mig. Det er forældrene, der hver dag skal se på deres børn åben, og de ved jo faktisk ikke, hvad børnens reaktion bliver på scenen. Fordi overvej, hvis de... Forældrene føler sig skamet, fordi produkterne ved, de ikke er værd. Men børn har ikke nogen penge i dag. De ved ikke, hvad der er penge værd, eller hvad den har kostet, eller alt det der. Men overvej, hvis de åbner den og får batterier, og så bliver de ked af det. Det er jo... Så er du også bare en lortemor lige pludselig. Altså, jeg er med på, at de har lavet det sådan lidt, så skal du vende den rundt, og så er den rigtige 24. er der. Men det er det der med, at den 24. december, de vågner op, og skal åbne den 24. låg, og så er der en pakke batterier. Altså, jeg gad op rigtig godt at se sådan en 6-årig reaktion på det. Nemlig det der. Det er sådan, du får ikke den der avocado-vibes der. Ja, jeg tænker præcis det fra samme. Fra vejen. Ja. Gee, thanks. Yes. men det er også bare som med julen, at de skal jo egentlig bare være simple. Fordi det er det der med, at du åbner... Altså, selv jeg har en juleklæder, jeg er 21. Altså sådan, det er en kinderjuleklæder. Bum, du åbner chokolade, spis, videre i livet. Hvis jeg åbner en juleklæder, og der er en fucking pakke popcorn, så skal jeg til at putte den ind i mikroen, og så skal jeg spise popcorn. Altså sådan, det er jo ikke... Nej, for mig i hvert fald. Nej, det ødelægger meget excitement. Det gør det virkelig. Ja, det var det bedste ved december, da jeg var barn. Det var bare at stå op. Jeg havde også kinder. Det var bare det bedste. Ja. Når du lige fik, hvis du var heldig at få de dage, hvor du fik sådan et kinderæg, fik du også lille legetøj på dagen. Ja, nemlig. Det var banger. En god dag. Ja. En god dag. Tænker, vi bliver nødt til at vise de der YouTubere, hvordan man snyder sine fans rigtigt. Ja. Ja, så vi, næste år, der laver vi en eller anden julekalender, som er sygt skam. Ja. Den koster 4.000. Ja. Og det er sådan 20 kroners chokolade julekalender. Vi selv har gjort det. Hvor vi bare har skrevet med 1.000 år relevant podcast. Så har vi tegnet os.
Altså, jeg fandme gerne se. Vi skal nok gøre det, bare roligt. Det kunne være fucking fedt, faktisk. Ja, altså, sådan lave selv, sådan et eksperiment med det. Bare sådan billigt, altså, jeg skal ikke tjene noget på det. Hvis vi bare kan få det til at køre rundt. Så vil jeg vil gerne tjene noget på det. Okay, fandme. Jeg tager bare alle pengene. No, ja, hvordan vil du ikke tjene noget på det, hvis den koster 4.000? Fordi jeg synes, det er fucking blæret at kunne sige, ja, men der er en juleklænder. Nå, altså, så skulle den ikke koste 4.000. Nå. Skulle nej, så skulle den koste sådan noget, 100-150 eller whatever. Nå, okay, hvordan man. Ja, ja, så spørger jeg et eller andet, sådan, der laver de der ting der, om de lige kan, hey, tag lige det her billede også. Ja. Ja. Hvem med? Okay. Jeg har jo givet en billig chokoladejuleklænder til min mor og far. Okay. Det synes jeg er lidt sjovt, når de altid gav mig juleklænder. Yes. Min mor gav mig også en over. Min far, der er jeg så bare blevet for gammel. Okay. Det er så jeg vil tage. Men min far, han har gjort det godt igen. Ikke at jeg har krudt ud for det, men hver dag, så lægger han, vi har jo en far, mor, børn, gruppe, messengergruppe, så lægger han en video op på et minut, hvor han åbner, og det er jo selvfølgelig fra et fucking stykke chokolade hver dag. Så fortæller han en historie hver dag. Nej, okay. Hvor hyggeligt. For sådan, i går der tror jeg, det var, hvad var det i går? Var det den 4. december? Ja, den 4. december. Så sagde han sådan, ja, og det var så i 4. december 2006, hvor Maja, altså min søster, og jeg, vi var kæmpe snestorm, hvor hun skulle lægge om bagi, fordi det stormede så meget, alt muligt. Så han kom med alle mulige hyggelige sådan, baghistorier. Det er jo bedre end en julekalender. Det synes jeg også. Det er jo min fars version af, ja, juleklænder. Han burde lægge det på YouTube. Enig. Det er sådan en barndomsminder julekalender. Ja, altså han nævner nogle historier, jeg ikke anede om. Okay, blæret. Det er nice.